Ja, goddag og velkommen til IT-kendt videoblog. Og det er mig, der er IT-kendt. I dag der skal vi lære, hvordan vi åbner en e-postkonto, så man kan skrive e-post til hinanden, hvis man har nogle venner eller noget. Så først går man ind i internetprogrammet, og det kan være sådan en lille e, man har, eller sådan det hedder Internet Explorer. Eller også kan man bruge det her Firefox, som jeg bruger. Men så går vi op her på det her søgefelt her, og så skriver vi www.hotmail.com. Enter. Og så venter vi lige på, at den hjemmeside den åbner. Og nu kan det godt være lidt svært at vide, men Hotmail det er sådan et sted, man kan få e-postkonto. Der er også andre steder, men jeg synes den her den er rigtig god. Godt, så kommer vi ind på den her. Så skal vi se. Jo, her har du ikke en Hotmail-konto tilmelding. Så trykker vi på den knap. Så venter vi lige på den. Og det kan være meget godt med sådan en e-postkonto, fordi at så det er meget nemmere, end hvis man skal skrive brev til hinanden, eller sms eller ringe. Så kan du bare skrive sådan her, det er helt gratis. Så den du skriver til skal bare være på nettet. Så skal vi så vælge et navn til den her e-postkonto. Så vælger vi så at sige IT Kenneth. Og vi vil gerne have en hotmail. Trykker vi på den her hotmail.dk. Og så skal vi have en adgangskode. Og der skriver vi så IT Kenneth 1, 2, 3. Så er det næste. Skriver vi det samme igen. 1, 2, 3. Og der, 3. Sådan der. Og der er det vigtigt, at de der to ting er det helt. Hvad står det der? Adgangskode kan ikke indeholde. Nå, jamen det er fordi jeg har skrevet det IT-kendt her. Så må jeg ikke skrive det samme en gang til. Så vi skriver gul. 1, 2, 3. Og så skriver vi det samme igen hernede. Gul. 1, 2, 3. Ikke? Står der her. Sådan der. Nå, så står der, det ikke er den samme. Det var det satans. Vi prøver igen så. Nå, den er god nok nu. Ja. Så går vi herned. Og så skal man så skrive sine oplysninger. Jeg hedder så Kenneth. Og jeg hedder Jørgensen til efternavn. Sådan der. Og jeg er født i Danmark. Så skal jeg sige område. Og jeg kommer jo fra Sønderjylland. Se om vi har den nogle steder. Der, Sønderjylland. Og postnummer, og det er 6430. Så er der nok nogen, der kan regne ud, hvor jeg kommer fra. Og så kan man eventuelt skrive sit fødselsår. Og der er jeg født i 1971. 1800. Så gammel er jeg dog ikke. Sådan der. Så kommer man herned til. Og der er det meget, meget vigtigt, at man kan skrive i det her felt her. Der skal man skrive lige nøjagtigt, hvad det er, der står lige her. Skal vi se her. Er det nej. Mellemrum. L. Sådan der. Og så acceptere. Ja. Jeg accepterer. Nå. Nå. Der står, at man også skal bruge store bogstaver. Så koden var jo gul 1, 2, 3, men så skriver vi gul med stort G. 1, 2, 3. Det kan godt være lidt svært at lige finde ud af, hvordan man skal lave de her adgangskoder. Sådan der. Så prøver vi lige en gang til. Nå, det er fordi jeg skal skrive en adgang.
Ja, nu ved jeg det. Så kan du trykke her, for jeg har jo ikke en e-mailadresse. Skal vi skrive et spørgsmål? Sådan der. Og så skal man så vælge et spørgsmål. Min bedste lærer i skolen, det var Mogens Kaj. Sådan der. Jeg ved ikke, hvorfor man skal gøre det her, men det er åbenbart meget vigtigt. Jeg har åbenbart ikke skrevet det samme, så nu skriver jeg lige en gang til. Det er også noget farligt noget, når man ikke kan se, hvad det er, man skriver. Så der skal man lige være opmærksom på at skrive det helt rigtigt 2 gange i træk. Nu skulle den vist være der. Se, så står den arbejder. Det er et godt tegn, for det betyder, at vi er ved at gå videre. Så har vi oprettet en e-postkonto. Og det var faktisk så utroligt nemt som det her. Svært er det sgu ikke at lave sådan en e-postkonto. Så det var IT-kendt for denne gang. Jeg vender tilbage om en uge, hvor vi laver noget andet noget, hvor jeg viser jer, hvordan man laver noget på computer. Jeg er her IT-kendt, og jeg har arbejdet med IT hele mit liv. Har I nogle spørgsmål, så kan I altid skrive på den e-postkonto, vi lige har oprettet. Og den her itkendet@hotmail.dk.